Jeg sagde, who er tiger? Kan I høre, hvad han siger? Who er tiger? Har du ej for en bil? Nej, who er tiger? Bom, win for en yen. Who er tiger? Nå, er tiger. Ja, who er han blevet nå? Who er tiger? Who er tiger? Den hedder vores en skønne dag. Hold den tiger, lad den ikke løbe væk. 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 Hold den tiger, før den løber. Hold den tiger, lad den ikke løbe væk. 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 Hold den tiger, hold den tiger. Den hedder vores en skønne dag. Michael. Lige ovenover mig, det er ulækkert.